Sådan her ser fremtidens tankstation ud. Tesla ligger her sidste hånd på Nordens største ladestation. Den ligger i transportcenteret ved Køge og et vigtigt skridt for Teslas strategi for udvidelsen af nettet af ladestationer i Europa. Så tager man fat i det her kabel. Det er lidt tykkere end husholdningskablerne derhjemme. Det kan trække rigtig, rigtig meget strøm igennem. Det er den største ladestation i Europa og det første sted med solceller. Så vi oplader nogle batterier fra solen, som så bliver brugt til at oplade bilerne med. Vores strategi er at ligge en ladestation på de ruter, vi understøtter for hver 200 km sådan cirka. Vores biler kan køre 500 km, så vi tænker, at hvis de ligger med 200 km mellemrum, så er der stationer nok. Tesla har haft noget af en salgssucces med den komfortable elektriske sportsvogn Model S. At Nordens største ladestation netop skulle ligge i Køge, er ikke en tilfældighed. Der ligger meget forberedelse bag, men Køge Kommune har gjort det nemt at realisere nye initiativer. God infrastrukturel tilgængelighed er vigtigt for virksomheder. Det har det sådan set altid været. Det er det stadigvæk i dag, og det er et kraftigt konkurrenceparameter og en meget vigtig ramme, hvis man ønsker at tiltrække virksomheder til sit område. Det trafikmæssige var det primære. Så er der en hel masse logistikting, som også har spillet ind. Har vi adgang til grøn strøm på en let måde? Kan vi lave nogle miljørigtige løsninger med afløb? Hvor hurtigt kan vi få byggetilladelser og alle de her ting? Fra vi havde vores første henvendelse til det her stod færdigt, der var gået et halvt år, og det er hurtigt i den her verden. Det er tydeligt, at den nye station er beregnet til Teslas køretøjer, men systemet giver også adgang til andre bilmærker. Vi gør det rentabelt for mindre operatører. De kan bare sætte deres udstyr på i forbindelse med vores, så kan de rent faktisk tjene penge på at lave ladeinfrastruktur steder, hvor de ikke ville kunne gøre det. Så vi udvider nettet for alle på den måde.